Hvad er forskellen på en løve og en giraf? En giraf kan løbe, men en løve kan ikke giraf. Badum. Hej allesammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til denne video. I dag er det den 4. januar, og jeg har stadig ikke fået filmet mit julegavehaul, så jeg tænkte egentlig, at det var det, videoen i dag skulle være. Jeg har fået sygt mange fede julegaver i år. Jeg har fået flest flyttet hjemmefra ting, så hvis du ikke er så meget til den kategori, så ved jeg ikke helt, om du skal med. Jeg skal nemlig flytte hjemmefra til sommer, sådan enten i sommerferien eller efter sommerferien, hvad der lige kommer til at passe bedst. Og hvornår Kaua og jeg lige kommer til at finde lejlighed. Ja, for Kaua og jeg, vi skal nemlig flytte lejlighed sammen. Hvor voksent er det lige? Og hvor voksent er det egentlig lige, at det største del af min julegave består af at flytte hjemmefra ting? Altså, what? Hvem skulle nogensinde tro, at jeg kom til det punkt, hvor jeg skulle flytte hjemmefra? Jeg havde aldrig troet det. Jeg troede, jeg skulle blive boende hjemme sådan der til 40 års alderen. Men nej, nej. Jasmin her, så voksen som hun er, skal hun flytte hjemmefra i en alder af 19 år. Altså, jeg er 18 nu, men jeg bliver 19 år, når jeg skal flytte hjemmefra. Sygt nok, altså. Jeg synes, det er sygt nok. Men ja, jeg synes egentlig bare, at jeg vil vise jer nogle af de julegaver, jeg har fået. Så lad os egentlig bare komme ind i den her video. Skål på det. Jeg tænker egentlig lige, at vi starter ud med nogle ikke flyt hjemmefra ting, fordi at sådan der, så er det måske lidt mere spændende. I don't know. Jeg har i hvert fald fået et bælte af min bror, som jeg først lige kan starte med at vise jer. Dette er et bælte fra Tommy Hilfiger, og jeg elsker det her bælte. Jeg har kigget på det i længere tid med veninden Kau, har det, hende jeg skal flytte sammen med. Men det her bælte, det er, jeg tror faktisk det er navy blå, men jeg synes mere det ser sort ud, men jeg synes det er så flot. Det er lige en ret sådan der tykkelse, bredde, og så har den det her lille Tommy Hilfiger mærke, og det hele er bare så clean og så mega enkelt og så mega fint og simpelt. Så ja, det her bælte er jeg sygt glad for. Tak for det, Philip. Tak for det, Philip. Og så tager vi lige en shot kaffe. Også fra min bror, så fik jeg den her enhjørningekop, og det sejt ved den her enhjørningekop, det er, at den skifter farve, når den bliver varm. Den får simpelthen regnbuehår, og jeg vil lige indsætte et skud af det lige her. Som I kan se, så skifter den farve, og det er ret så cool. Sjovt nok fik jeg også en enhjørningekop af min mor, også med regnbuehår farve, så det er super. Tak for det, mor. En anden ting, jeg fik af min mor, det er de her skuldsokker. Man kan aldrig få nok sokker, seriøst. Jeg smider dem altid væk. Så fik jeg faktisk også et gavekort, eller jeg fik et par øreringe, men det var nogle øreringe, jeg ikke så godt kunne lide, så jeg lavede det om til et gavekort. Så jeg har lige nu et gavekort til en smykkebutik, så jeg tror egentlig, jeg får lavet et hul i øret lige herover, fordi at jeg fik lavet to huller i ørerne for sådan der et halvt år siden, men de er vokset sammen, fordi jeg var så dårlig til at sådan der passe på dem. Så jeg tror lige, jeg får lavet et hul endnu, for nu har jeg penge eller gavekort til det. Okay, det her går ikke rigtig ind under kategorien julegaver, men sådan der, jeg havde lyst til at vise det til jer, så whatever. Kaua og jeg, vi har købt nogle flyt hjemmefra ting. Vi har købt så mange flyt hjemmefra ting allerede, altså sygt mange. Vi har brugt så mange tusind kroner på det. Men det her er noget, vi lige for nylig har købt. Det er et knivsæt. Alt det her, det er faktisk for Imerco. Men det her, det er et knivsæt fra Cook & Baker. Og det var egentlig bare på tilbud, så det købte vi. Så det er lidt en julegave til os selv, ikke? Kan vi ikke kalde det for det? Så købte vi også den her fra Erik Bakker, som er sådan en karaffel. En vandkaraffel, som er så flot. Og den matcher til vores Lyngby glas, som også er sådan krystalliseret. Vi har så, altså, vi har så flotte ting til vores nyankomne køkken og nyankomne lejlighed. Jeg kan ikke vente. Ja, jeg har fået mange gaver fra min bror i år, så jeg fik også dette sæt, sådan en ildfaste fade, eller hvad man kalder det for. Ja, et fadsæt med en stor sådan fad og et lille fad. Og det er i sådan en mega flot farve blå, som er sådan lidt, hvad hedder det, sådan lidt porcelænsagtigt. Jeg ved ikke helt, om det er det, men det er sådan vildt flot lakeret i sådan en rigtig dyb, mørkeblå, royal farve. Det er også den her farve, jeg samler på i tallerkener og alt muligt andet, som jeg også har fået noget af. Det her det er bare i mærket Cook & Baker, men jeg har også fået noget i mærket Bits, som er mega populært lige for tiden. Jeg tror, der er ret mange unge mennesker, der samler på det her mærke, fordi de har så cool ting, som er sådan sådan lidt anderledes og lidt mere unikt. Men nu skal I bare se løjer. Det her er et af de Bits ting, jeg har fået. Det er et fad, jeg fik det af min plejeforældre, Hanne og Kalle. Og det er også i sådan en her dyb blå farve, som er så smuk. Jeg kommer nok til, når vi flytter hjemmefra, at bruge det her til salater eller til frugt eller I don't even know, men det er så flot det her. Men ja, som sagt, så samler Kaua og jeg på Bits, til vi skal flytte hjemmefra, fordi at, vi synes, det er så stilet, og jeg synes virkelig, at han laver nogle fede ting, det her med her manden Bits. Jeg ved ikke, hvad han hedder et fornavn. Christian Bits. Og jeg har også fået nogle flere Bits ting. Woo! Men først lige en shot kaffe. Ej, vent, skal vi lige vise nogle ting ind imellem Bits-tingene, fordi jeg har faktisk fået nogle smykker af Mika, min kæreste. Og ja, vi er kærester, alle spørger altid, om vi er kærester, og ja for katten, vi er der kærester. Vi har været kærester i over et halvt år nu, så det er sjovt, at folk bliver ved med at spørge, og jeg er sådan der, ja, ja, selvfølgelig er vi kærester, altså sådan der, ja.
Men ja, han har givet mig nogle flotte smykker. Faktisk fik jeg det her nytårsaften, for vi var jo ikke sammen på juleaften. Så jeg fik dem her lige forleden dag. Jeg fik dette på øreringe af Mika, som er mega enkle. Og jeg ved, de får glitter i sådan deres ægte sølvafdeling. Men jeg er så glad for de her øreringe. Mega basic og mega fin og mega meget mig. Så fik jeg også bare den her kæde, som også er mega fin. Jeg kommer til at gå med det her rigtig meget. Så ja, den her kæde fik jeg også. Og så fik jeg den her ring, der er tre bølger på. Og så også en lille bølge hernede for neden. Og jeg synes bare, den er mega sød og mega basic. Så det var de smykker, jeg fik af Mika. Tak for det, Mika. Som sagt, så fik jeg mere bits, og jeg fik sådan en her suppe til lakken. Det var egentlig, fordi min mor og min mormor er altid sådan der, okay, dig og Philip skal altid have præcis det samme. Philip er min bror, by the way. Altså, vi skal altid have for præcis det samme beløb, så sådan der, hvis jeg mangler 50 kroner eller et eller andet, så finder de noget til 50 kroner. Og så manglede jeg åbenbart lidt eller sådan noget, så jeg fik den her suppe til lakken, så nu skal jeg også tage sammen på dem. Altså, det er også bits, så jeg havde også tænkt mig at gøre det. Men ja, så tak for den ene suppe til lakken. Så fik jeg vildt meget af min mor og mormor igen. En masse bits tallerkener. Først så har vi 6 af disse fine, sådan der kagetallerkener. Eller frokosttallerkener, kan man også kalde det på. Og så har de ligesom det her sorte, sådan lidt prikkede ting under tallerkenen. Og så har de de her dybe blå, som jeg ligesom kører sådan hele min stil af tallerkener og det ene og det andet i. Fordi jeg synes, det er så flot. Det er sådan lidt glaseret, eller hedder det det? Sådan lidt sådan lakeret, mega flot. I don't know, det ligner sådan en glasur, der er blå, og den ser rigtig lækker ud. Jeg har lyst til at spise den lige nu. Så tak for de 6 kagetallerkener, eller frokosttallerkener, eller hvad man kan kalde det for. Så fik jeg også 6 almindelige middagstallerkener. De er også i den her blå lækre farve, og de er lidt større, som I kan se. Og det er simpelthen fordi, at det er ligesom til sådan der aftensmad, middag, yes. Igen, mega flot glasur, som jeg elsker så meget. Udover det har Kau og jeg også sådan kind of givet hinanden en gave. Vi skal nemlig til Tenerife i vinterferien, og det glæder jeg mig sygt meget til. Vi kommer selvfølgelig til at vlogge nogle fede vlogs til min kanal, så det skal I nok glæde jer til. Så det var sådan der kind of gave til hinanden, eller hvad man siger. Altså, vi har betalt hver vores rejse, men sådan, det er stadig en gave, eller sådan der. Jeg ved det ikke. I forstår, hvad jeg mener. Vi skal i hvert fald lige sted sammen, og det har vi kaldt lidt for en julegave til hinanden. Det er også derfor, vi ikke har givet nogen julegaver til hinanden, fordi det er ligesom det. Men det glæder mig sygt meget til, og det skal jeg også, så skål på det. Og det var sådan set alt for den her video. Jeg håber super meget, I nød den. Og så håber jeg egentlig også bare, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Yes. Og så vil jeg dog lige sige, at de næste par uger kommer der nok ikke lige så mange videoer. Fordi at jeg skal til eksamen, og jeg skal skrive SSO, som er sådan der den større skriftlige opgave. Hvilket jeg burde tage mig en del sammen i. Hvilket bliver det svært for mig, tror jeg. Men det skal bare lige overstå, så det skal nok gå, og der skal nok komme flere videoer op i det nye år. Fordi vi... Oh, wow, okay. Godt nytår alle sammen. Jeg havde lige glemt alt om det. Altså godt nytår. Vi er i 2019. Hvor sygt er det lige sådan der 2018 gik. Sådan der for mig. Men jeg glæder mig sygt meget til 2019. Det er det år, hvor jeg kommer til at skulle flytte hjemmefra. Det er det år, hvor jeg kommer til at skulle flytte til København i stedet for at bo på Bornholm. Det er det år, hvor jeg færdiggør min HF-uddannelse. Hvor jeg skal gå fuldt ud på YouTube efter det her halve år. Jeg mangler kun et halvt år. Det er bare indtil sommerferien, så er jeg færdig med HF, så skal jeg bare flytte til København. Lave YouTube på fuldtid og bo sammen med Kau. Det hele bliver bare strålende. Jeg glæder mig super meget til det hele. Jeg glæder mig super meget til 2018. 19. Rettelse. Jeg kommer til at skulle vende mig til at skulle sige 2019, fordi sådan der, jeg er så dårlig til at huske nogle ting. Men jeg vil slutte den her video af, for jeg vrøvler, og jeg snakker bare i tåger lige nu. Så tak fordi du så med i den her video. Vi ses i min næste video. Ha' det godt indtil da. Hej hej.